Jeg har oplevet på højskolen, at der er rigtig mange i den alder, som er interesseret i det japanske. Blandt andet i min tid som forstander på Idrætshøjskolen Hose, hvor man havde japansk, og der var rigtig mange, der valgte det fra 18 år op efter. Og de mennesker, de har let efter et tilbud, faktisk fra de var 13, 14, 15 år. Og det vil jeg helt klart mene, vi kunne imødekomme her ved at være den første efterskole i Danmark, der har japansk på skemaet. Så det er jeg ret sikker på, at vi skal få folk til at vælge den japanske del og lære sproget. Vi har kontakt til Tokai University i Japan også, som vi kan lave et samarbejde med. Vi har ligesom lagt lidt i stilen med den japanske del, ved vi har kampsport, vi har også karate og en voksende kampsportslinje. Og der er rigtig mange unge mennesker i øjeblikket, der er interesseret i den japanske subkultur, de japanske tegnelser, anime og manga-tegninger. Der er et stort potentiale med elever, der gerne vil dyrke det japanske. Og det vil vi gerne tilbyde herovre i Højer. Så det er derfor, at vi har japansk på skemaet fra til næste år. Jamen, vi har jo sproglinjen, hvor den japanske del bliver en del af det. Der har vi i Cambridge-regi med tysk og engelsk. Så har vi kampsport, hvor vi i øjeblikket har karate, og hvor vi arbejder på at udvikle de øvrige kampsport. Så har vi springgymnastik som en del af skolen også, og så også musiklinje. Så vi får 4 linjer, at man kan få, hvis man kommer som elev her højere, plus alt det andet, man får, når man kommer på efterskole. Jeg plejer at sige, at eleverne skal få det, de kommer efter, og så får de en masse, de regner med at få, og som regel så er det sidste, de bliver rigtig glade for os. Så man skal være velkommen her på Højer Efterskole til det, man gerne vil, og det, man kan specialisere sig i, samtidig med, at man får det brede billede af undervisningen også.